Og vi vil bruge en til en ord. Det er hverdag at være og ikke af arken. Nej, det er der en søn og ejle ved en mand. Det er jo hverken at være og ikke af arken. Nej, og kan tro, der ikke er en nødig. For kvindfolk har vi nok god. Jeg er overflødig. Vi skulle have sammen hjælp med kvinde her møst. Nej, de er til over nu ingen møst. Og da man lægger peber over hammer. Den hjemmeblond heldet den ovenløn hammer. Og i den vej på ting var der ingen møg. For en hver, hvor det vil sige at komme til brød. Og den, der får masser skal midt på nart. For øjen vi klage, de viser over alle som de part. Mit hus, vi fører op masse purøl. Det er her, der skal det hendes anden sige af et fyg. Men når du var jo slemt for dig, med den skal ikke indføre de uger en. Til ingen mand må have flere end igen. Og når jeg går ind og faster det, så bliver jeg det til ugen og misper lov. Så må du så blå over håbet lov. Men det må ikke finde med. Og vi er nu lidt om masserotteri. Til Japan, hvert skytte sig i maren. Til ene, til budhægte skibberkaren. Men Aalborg og Brøndmålen igen at tage, det kan jeg både være hurtigt og sådan der. For jeg kunne ikke få et hårdt bestået en bønblok. Og kan en væbbe det, jeg der ikke ende med knuppen nok. Derfor tror jeg, det bliver mest. Hovedbrød betøv en dag og prisen. Så er det noget god i tåle. Et bedre mand op kan drikke også tåle. Han først hver fritiden vi søges hjem. Så drikker vi ud til de køber en pæl. Så forholdet for at søge, det er jo noget just ikke, men det må jeg vente til at ske ikke. Jeg ved jo godt, hun har en ret med at se, men jeg skal bruge en hund, men nok så sted. Jeg ved også valgt, hun er svært grov i munden, men når jeg får hende, så skal det nok blive bunden. Hun nok må tro til afskabshjælp for mand. Vi har skælvet lidt af ordentligt forstand. Det er just ikke, men stor fornøvelse, når gå hen og bage til sådan gammel skøvel. Men hun er til at avnste hun død, og de er der lavses nyeste en kløkke. For når det og mit det nu bliver sammen, så kan det svære at tro, vi to gamle. Så indenfor lavs kaldes igen bevæg, og har et lille blommen i klæb. Så der er lavs noget stik til Ålum, og træner ind ad døren til Japan. God aften, kæreste. Han tog takt og velkommen. Du giver tegn på, siden du står for at tåle til lommen. Det er ikke en spædsigt, at du kommer i besøg. At står det hjemme og smøg mig og kan besmøde. Lavst. Jeg er den ting, der er gævt nok til, du er lidt forvedet. Nu skal jeg fortælle det, vi er en i falden dårlig vedet. Du ved, tager på at kvinde mennesker holder dig over. Og løbler kan jeg gøre hende uherreske tak og lov. Og når nu er, at jeg ret skal sige dem i sandingen, så tøves jeg lige til redde, til du går den i gerning. Men, jeg har det vel nok, så jeg tror, at nu ser. Så måtte der en skidning nære, den sørger mere. Og man kan kende gruppen med sådan gamle støder, men så vil der igen der over og lægger og søger. Men tror jeg, Ulavskalle, i den der er tilfreds, er det ikke benærmende, det må du da tro. Yes. Men hvad folk sagde, og de ville tøgt det var selv, vi tog kendt gamle dame, så gik hen og blev på sammen dem skæmt, du jo et sådan sted. Lavst. Kongen stykke knæt, som godt fjerdkorreder sig, og stor og stærk dem over en p-arben siger med. Men ikke er jeg en søgmænd, hvor den mener hun kan godt få en korn. Jeg er endda som til både 4 og 5. Men med, som er jo, så passer selv er jo, og tøg som top er, og som er jo kaldet en mand i med bagst over, som er forstået til resten af en anden bil her i skat. Jeg har rent lyt for så rygt som en skarvet godt. Men, det var der andre, der var så udskarvet derpå. Jeg tror sådan med, der tjent Gustaveren går. Hvor er du på en jens ven dig, om du prøver at løbe? Jeg tror i fat, det kniv godt over det brugt til morgen. Og jeg måtte få en spil til et skår bil i den, så derfor skal du færdig et slår, hvis du er sen. Det eneste, at du tager for, var det er kuglerne mangte, og det er mit dårligt for en ret, så spørger der et af bankte. Lavst. Her så skulle du sgu, de er på tryget. Og for det var forsvidt stedturen. Du må vide de gamle stol, jo, i skinneturen. Tænk ikke, at skulle være korskæt på det her kunstabete. En stærkere kål på vores dårlige napperne i det. Og det skulle en færre så ved og gespindt, men hvis jeg skulle sådan have, så var der i liv anstændt. Og sådan kælderne lån har og du kunne op til. Men jeg ved du hvad, det må du rundt eller op, det må med. Kom med de særlige kuren, der nu er død af hende.
lavede også det var en tid til at få det på en ven. Men hende tiltrækte at med utak, ro og spraken, og lå en lille bløv, som det følge, lavede en lille bløv, som det følge hjem på marken. Laust, du er noget sprogvis mål, og det er jo dit for det bagest, for du er det med det, når du rundt minder med rejst. Men det som du ender i dit ting skal egentlig, så bliver den tjeneste og kommer ind til Piers. Så skal han under andre skolen være med vind, og begge to vil mærke tid og drage det til vind. Så du er med de beskyldninger hvor så er det lidt lovligt det her, og så de ting, som tværtimod med skolen navner her. Og senere på de dage, ude så nu og de på det penge, vi nok skal snakkes mere om, til du har brugt så streng. Als sjævmål ved, at føler lægger nævnen, så for at komme med sådan en renskav, det må du nok have tåligt. Men det var i det jo aldrig løbet til at pitte og kendt, hvor du var den lige med, at jeg er en skæt kanarikvind. Og så var der til syvende og sidst med meningen sagde det, og det er det, hvor hverken havde der rigtig her i det. Han, vi følger for at gå med afvej. Nej, hjemme var du af og godt den hjælp fra. Så vi der hårdt over det, hvordan det trædet op og stod i. Du var hverken rundt for at op her ude i det. De lå kun til at du på bjerget, siger dit sømme skrov. Og de er der, og det er med godnat. Laust alene. En år med et bisterdyr, men derfor ikke desto mindre. Bag en det stikke kvinder her og et trånd på 100, så har jeg lige til ungerinder. Jeg har vist nok ved stølperykker med her og alterieret. Der er sådan ting, der blev så skammelig kasseret. Det var der også en selv en, der ved så travlet og tøttet, til hun kunne til at komme sådan her, godt vagt inden hyttet. For skulderen op gjorde dog, at midt i en over løven, en dørtig trunk skal sætte ind på, til det er den største løven. Så vil der vien og tog, til midt trænden ikke kan du lige til trådlet, sådan en gammel kærtens jo. Det mente han der også et krejende ord. Så jeg kommer lidt fra